Hej hej, jeg er Benny Ron, og velkommen tilbage til noget mere Craft the World. Jeg er under Monster Wave angreb tingling. Og jeg håber lidt, at jeg overlever den her. De sidste par gange, hvor det er angrebet, så har min værre været fuldstændig døde, og alting har været fuldstændig smadret. Og det ser ud som om, at det er det samme problem igen. De mister alt deres liv, og så flygter de ind, og så er nogle af dem, der dør. Har jeg egentlig fået... Nej, du har sgu ikke fået... Du har sgu ikke fået noget gear på. Det er da ikke så godt. Det er IQ Miller. Og du skal også lige have noget rustning på. Sådan der. Så jeg får lavet små turrets, men de bliver hurtigt flækket desværre. Jeg gør den over flækken. Er den for tæt på, eller hvad? Jeg synes, man rigtig kan gøre noget, det er så godt. Heldigvis sidder med jordblok i vejen, så de kan komme igennem, det er altså godt. Men det jeg har gjort, det er at få lagt ekstra lag på, hvor jeg har dør på. På begge sider, så skal de gennem tre døre, før de kommer sådan helt ind. Og der fik de smadret min turret. De har stadig ikke fornakket den, jeg har markeret. Der var en dværg, der døde. Ja. Der er sgu ikke så meget at gøre andet, end at håbe på, at det bliver dag. Ja, det jeg faktisk gjort på sidste, det er, at jeg tager... Hvad fanden? Skal der komme til fucking spøgelse ind her, mand? Hvor kom han fra? Hvor fanden kom den fra? What the fuck? Det jeg har gjort på den sidste par gange, det er at tage kontrol over en af dværgene. Sæt tiden ned til normal speed, jeg plejer at køre gange 2. Så kommer de ind, og så står jeg sådan her døråbning, og så står jeg også bare flækker dem. Fordi du kan faktisk slå dem fra døråbning af, uden de kan skade dig. Jeg ser også lidt for hurtigt. Så jeg står bare fuldstændig voldspammer her. Og jeg gider ikke have gange 2 speed, fordi hvis nu, at de når at komme igennem og flækker mig og sådan noget der. Så nu bliver det dag, så nu hedder det går de heldigvis. Ja, de er nødt til at smadre 2 døre. Nej, lad den være. Nej, det er lige meget. Godt. Det var faktisk ikke rigtig meningen, at jeg skulle have filmet lige mens der var sådan en wave der. Men... Så fik jeg set det. Det er faktisk en af de bedre omgange, det her vil sige. Hvorfor står de stadig her? Det er meget frustrerende. Hvorfor er den stadig åben? Jeg kan jo ikke nakke det der, altså. Hvad tror de om mig, altså? Altså, jeg kan i hvert fald mærke, at der er en stor forskel. Det er meget sværere, det her. I forhold til level 1 der, den første sæson, vi kørte igennem. Nu vibrerer min mobil, det er ikke så godt. Den ligger lige væk. Sådan der. Godt. Nå, men jeg har fundet ud af, hvordan man fisker, og det man egentlig skal gøre, det er, at man skal bare lave en sø, der er stor nok. Den skal bare være gange 2. Så har jeg bare lavet en lille bro her, og så har jeg bare lagt isen her, og så falder vandet ned der, og så får du lavet sådan en lille sø, hvor du kan stå og fiske. Så jeg mangler faktisk bare lige at gå op i fishing, så jeg kan gå i gang med farming. Så det er altid rigtig godt. Men ellers så var min plan, at vi skulle ind og nakke det her. Nakke de 2 der og få nakket det her, men det kan så gøre det nu, fordi nu... Blev de lidt såret. Det gør, at jeg bliver nødt til at sætte en seng hernede, fordi at... At... Vi har fået en beboer mere. Vi har kun 10 senge heroppe. Jeg er lidt bange for, at den er forkert, den der. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Nå, vi skal i hvert fald have nogle scaffolds. Hvor har vi det, men den har vi... Der. Og de er rigtig gode, fordi de kræver ikke, at dværgen skal komme og sætte den. De kan bare blive sat og fjerne igen, lige med sammen. Jeg tror faktisk, det er meget godt, at vi har den klump der. Det er så som om, de stoppede de store ting længere der. Og det kan jeg rigtig godt lide. Så det gør, hvad jeg skal lave. Okay, jeg kan faktisk se, jeg skal faktisk lave nogle flere stenplader der. Det kan være, jeg skal lave sådan en trappe op, hvor der står tørk på hver sin side. Sådan så, at at hvis der står en for tæt på, at de kan skyde, så kan de godt alligevel.
kaster den bagfra. Godt så. Og hvad har vi ellers? Ja, jeg ved ikke om de lige skal få sovet alt det der, så vi kan komme ned og nakke. Og de har nok mad. Kan de give noget mere fisk? Nu har jeg jo fået en masse fisk, så... Så vi... Åh, jeg skal ikke fjerne bordet. Det vil jeg ikke have. Og kan vi lave nogle flere af dem her? Vi mangler noget olie, og der mangler vi nogle flasker, og der mangler vi noget... KUL! Mangler vi kul? Nå, så skal vi ned og mine det. Jeg faktisk... ja, der var faktisk en kulmine og mine indtil her. Så jeg skal bare gå i gang med at flække den. Åh, den går sådan lidt opad. Det er faktisk ikke godt. Hvad har vi her? Åh, nu er det ikke andet, hvor der er monster og alt muligt herinde, vel? Det håber jeg ikke. Kan jeg lige tage kontrol over dig, så kan jeg lige komme ind og se, hvad der er henne. Nej, det er bare et stort rum. Og det er jo fedt nok. Jamen, der er også, der er noget bøger og alt muligt. Det er faktisk ikke rigtig noget, vi kan bruge herinde. Det tror jeg ikke. Stiger det måske? I don't know. Kan du ikke komme op her? Ja, vil du være? Lad os få mine det der. Først, og så det der, og så det der. Så lige kommer vi ikke med det hele. Derovre er der kommet en ny gut der igen. Oh, så skal jeg til at fylde noget shit på ham. Sådan der. Og så skal du lige have en hjelm på. Og okay, vi får nogle iron boots, det er altid godt. Og så får du lige sådan der på. Jeg glæder mig til, at I kan få noget bedre gear, så de kan begynde at flække noget hårdere. Jeg har stadig noget advanced weaponry, som jeg skal op i, før jeg kan lave noget expert armor. Og kan man få en dykker diving helmet? Okay, nu er der nyt noget. Vi skal i hvert fald lave noget mere steel swords. Og så kan vi også få lavet nogle magik op på et tidspunkt. Det kunne være rigtig værmt. Skal vi lige få lagt den her op der? Pum, pum. You are under attack! What the fuck? Ej, hvor er det dumt, det der. Det er så godt, det er fordi, jeg ikke har flere af de her. Nå, men vi skal også få sat dem her op her. Ja, sådan der. Nu sætter jeg selvfølgelig bagpladerne først. Det er måske lidt spild af sten. Lidt små spild af sten. Lille bit små. Og det vil blive okay. Hvad var det igen, jeg manglede? Det var kul, jeg manglede. Og det har jeg også nu. Så nu kan jeg få lavet nogle flere bottles. Så jeg kan få lavet nogle flere af... Nå, de skal lige craftes først. Okay. Så kan vi få 1, 2, 3, så kan vi få 4 turrets op at køre. Så bliver det måske ikke så pænt, men det bliver praktisk. Det der. Det er til at brække sig over, den gør det der. Hvorfor gør den det der? Nå, det fik sig lige bagefter. 1, 2, 3, 4. Er det ikke også kun 4? 1, 2, 3, jo. Godt. Og det er vel færdigt her. Så kan vi lige få gjort sådan der. Og jeg kan ikke holde ud at se på det der. Det er der til at brække sig over i jundød. Sådan der. Sådan der og sådan der. Tak. Good. Nu skal vi bare nogle der turrets. Skal vi lige få smækket der på her. Og så skal vi faktisk have til at craft nogle flere sten tiles og stone wall. Og nu er der mere sten og vand. GG. Nu må jeg se, hvordan portal.
Jeg har faktisk også tænkt mig, at vi skulle lave den der upgrade på talen, fordi jeg har fået vejene videre nedad her. Næsten hele vejen ned til the bottom of the map. Og jeg har fået noget guld, så nu kan vi faktisk få opgraderet portalen, som er her. Så det kunne vi jo faktisk godt lige prøve at gøre. Jeg tør ikke at gå på opdagelse endnu. Men så kan jeg da i hvert fald gå på opdagelse. Activate the portal with a special spell. Fuck, den så fed nu, mand. Er det special spell, det der, eller hvad? Jeg skal se, hvor er den her anden her anden sted. Det er multiplayer game. Open the portal to a biome for a multiplayer game. Okay, men jeg kan sige, det er jo ikke nødvendigt. Men vi skal spille med nogen. Men så er den i hvert fald klar til det, hvis det skulle være. Og nu vil jeg rigtig gerne få craftet nogen. Fuck, med mig en sten. Åh, nu bliver sten bare den næste mangelressource. Lad os få mig en det der, og det der, og det der, og det der, og det der. Åh, fuck, man. Så. Ja, yeah, get down. Ordentlig klump af ting, der er her. Det er også helt okay. Det er jo endte mad. Godt. Så nu... Ej, det der er til at brække sig over. Stop med at gøre det der. Stop med det der, jundet. Sådan der. Og så kan vi lige få rundt stenene. Åh ja, der skal også en sten der. Sådan. Så kan vi... Åh ja, vi banker i stedet. Sådan der, nu er jeg på stykker dem. Så kan vi forhåbentlig få lavet to turret. Og så skal vi flere buer. Det laver vi da lige. Ej, jeg skal have nakket de der, altså det er sindssygt af dem. Selvom de ikke rigtig gør noget. Er der en jerndør hernede? Jeg kunne sygt godt bruge en jerndør. Ej, det er altså bare en fucking hatchet. Og en jerntrap. De kan ikke rigtig bruge sådan noget. Ikke en ski. Ikke en ski. Sådan der. Så. Ej, hvor er jeg irriteret over det der. Jeg skal have lagt nogle flere spike på igen. Altså, jeg er lidt bange for, at de vender forkert, men jeg håber lige, hvis der kommer noget tæt på, at de så skyder. Jeg kan lige prøve at teste. Kom, kom her, du. Kom. Ja, ja, så skyder de. Det er så irriterende, ikke? Det er det irriterende, ikke? Vi virker, men hvis jeg står et bestemt sted, så skyder vi ikke. Det er også bare GG, altså. Og det er ikke ret, det der. Åh, det er nice. Åh, det er nice. Det er smukt, det er ligesom det skal være. Lad os få et turret mere op der. Ej, nu må de fandme holde op med det der, altså. Og de har endda smadret turreten, mand. Hvad skal der ske? Okay, jeg skal hurtigt få lavet nogle turrets, så at jeg kan få fjernet det der scaffold der. Turrets, turrets, hvor er du? Du er lige der, bum. Og så mangler vi fucking steel, altså. Og nu mangler vi kul igen, selvfølgelig. Og dem her laver man af iron ore. Og ja, det har jeg lavet før, så jeg kan bare gøre sådan der. Yes! Godt! Der er problemet. Okay, så gør det jo i gang.
Okay, lad os også få lavet nogle svær, men vi skal lave nogle af de der. Og nu har jeg selvfølgelig ikke noget med stive. Ja. Fældig de tre der også. Altså, der er meget nu, der skal ordnes her. Men så har vi det i hvert fald det meste defense, og når der kommer de der monster waves, så kan jeg da forhåbentlig nogenlunde klare mig, uden at alting går i smadret, og de bryder igennem og sådan noget der. Jeg spændte til at barrikere med jord eller sne eller sådan noget der, men så gik det selvfølgelig stadig godt. Så kan de bare sådan smadre væggene og sådan noget der. Og det gider slet ikke. Men der selvfølgelig laver en ekstremt tyk væg. Okay, lad os bare har jeg lavet den ene side færdig der. Ja, yeah, get up. Kom op, man er du. Ja, så skal du gå ned igen, ikke? Kom ned, man er. Ja, get down. Du er under angreb, eller hvad? Så flæk dem nu, altså. Det er en stor glo. Står ikke bare glo, altså. Hvad sker der? Okay, der kom lidt mere busk og action her. Lad os sige for det væk. Få det væk. Ej, jeg er også bare irriterende med alt det sne der, altså. Jeg brækker mig, det. Jeg skal have mere ræb. Og det kan jeg lave masser af. Så bygger vi to endnu. To. Bum. Så har vi i hvert fald til fire af de der tårne der. Lad os få det her væk. Så kan det være, at vi også lige skal få craftet nogle flere af de her spikes ting her. Nu kan der ikke lave vildt mange af endnu. Så kan jeg lige skal få den smækket her ned i. Bum. Og så kan jeg få placeret dem lige så stille og forsigtigt hen af jorden. Og så lige skal fjerne den der. Ja. Good. Og er vi klar til at bygge nogle turrets? Det er jo der to, er vi faktisk klar til at bygge. Og så mangler vi planks. Are you fucking kidding me? Mangler bare alting hele tiden. Det der, mand, det kommer til at være. Altså, hvis det ikke kan nakke noget. Hvis det må blive smadret igennem, så ved jeg ikke, fanden, jeg skal gøre. Jeg ved ikke, om det er carpenter, der laver de der. Oh, det må næsten være. Det må der næsten være. Og lad os se, hvad har vi her, vi kan nu komme i gang med at lave. Vi kan faktisk godt lave nogle flere wooden staffs. Bare så vi har nogen. Og nu kan vi også lave en enkelt steel weapon. Og det her kan jeg ikke lave, fordi at jeg skal trække det ind først. Selvfølgelig. Fordi når du ikke har lavet den en gang, så skal du lige gøre sådan den enkelt gang ind. Det gider vi ikke. Men nu går vi op i advanced weaponry, og så kan vi begynde at lave noget steel armor, så de bliver mere buff. Så de forhåbentlig ikke dør hele tiden. Jeg skal selvfølgelig også bare ned og mine for hårdt. Der er også, ja, der er også meget med, at vi kan nå at mine hernede. Så skal vi lige have en portal her, og så lige få mine med det her sølv og kul. Og hvad er det nu ellers ligger hernede? Det var en masse sølv, du. Dig, yes, det er korrekt, det er en god bog, den der. Sådan der. Så kan vi gå i gang med noget steel action. Og det kan jeg egentlig godt lide. Og nu er der nogen, der kommer og afbryder min video. Jeg kan ikke ned. Nej, du kommer og afbryder min video. Okay, hej. Hej. Det var bare så diskret, det der. Yes, to turrets op at køre nu. Lad os få den smæk op. Og så skal vi få de sidste to, kan vi det? Det kan vi da.
Og så skal jeg også fjerne det scaffold der. Det er det, tror jeg, vi need to do. Hvorfor står de bare der, man? Jeg vil sindssygt, at de gør det. Nå, fordi de minede. Okay, jeg kommer for langt der, tror jeg. 5 på dag, der var det. Lad os lige gøre sådan der, så kan vi lige få mig med her. Så. Jo, og så kommer vi ned til det jern der her. What the f***? Så går du bare snegle. Sneglen vil overleve, men nu slår den ihjel, så det gør den ikke. Godt. Vi har skudt igennem her. Ja, det ser sådan ud. Ja, det går bare slet ikke igennem nu, jo. Fuck, hvor fedt. Det er lige sådan, det skal være. Og nu kan vi få lavet de sidste to her. Bum, bum. Åh, det er smukt, det der. Ej, jo, det er smukt. Det kan jeg rigtig godt lide. You're under attack. Og hernede. What the fuck? Jeg laver en helt ned bunden her. Håber når jeg. Okay, han overlever. Nu er han bare træt. Ja, de overlever ikke. They will die. Godt! Så er det belaget. Det er smukt, det der. Det er smukt. Så falder der ikke sne der, så burde det være sådan en okay defense line. Og ja, de når, de når også bare at nakke spøgelserne fuldstændig i smadret. Det kan jeg godt lide. Det er delme rart, du. Og så fjerne den der, så får de sat en... en lille spike op der. Kan I sætte dem oven på den anden? Nej, det kan jeg ikke. Det var så ret fedt, at sådan sætte dem oven på den anden. Ja. Smukt. Nå, men det var det, jeg så. Jeg håber, I nød den. Hvis I gjorde, så må I huske at like. Og hvis I gerne vil se mere, så må I også huske at like. Vi ses meget snart. Hej hej.